Hvor er chefen henne? Jamen, chefen er sendt hjem, og de har inddraget adgangskortet. Hvordan kan det være? Der var ikke styr på cybersikkerhed. Det lyder ret vildt det her, men det kan meget vel blive virkeligheden, når Folketinget lige om lidt implementerer et EU-direktiv, der hedder NIS 2. NIS 2 betyder, at landets topchefer i større virksomheder, organisationer og offentlige myndigheder kan risikere at blive sendt hjem i skammekrogen, hvis ikke der er styr på cybersikkerhed. Og det er rigtig mange typer virksomheder og organisationer, der bliver omfattet af NIS 2. Al kritisk infrastruktur fra postvæsen, vandforsyning og transport til sundhed og offentlig forvaltning og fødevareproduktion og meget mere bliver omfattet. Det er dog kun virksomheder med mere end 50 ansatte eller en omsætning over 10 millioner euro om året, det gælder for. Men er man i en af de kategorier, så er lagt op til alvorlige sanktioner, og nu læser jeg op fra direktivet. Er tiltalene ikke foretaget inden for den fastsatte frist, kan den kompetente myndighed træffe afgørelse om midlertidigt at forbyde enhver fysisk person med ledelsesansvar på niveau med administrerende direktør eller den juridiske repræsentant at udøve ledelsesfunktioner i den pågældende enhed. Man kan altså tage ledelsesretten fra topchefen i en periode. Nu spørger du nok dig selv, hvad har det med kommunikation at gøre, som Nimo jo tager sig af? Og det er ganske rigtigt, vi ved ikke ret meget om cybersikkerhed. Det er der klogere folk til, for eksempel IT-sikkerhedsfirmaet Dubex, som vi har samarbejdet med i flere år. Nej, Niveau kan noget andet. Vi kan hjælpe med det kommunikative beredskab. Vi kan forberede jer på situationen, fordi alle bliver hacket før eller siden. Og hvad gør I den dag chefen bliver sendt hjem? Har I forberedt en talsmand til at svare offentligheden? Hvad siger man internt? Hvad siger man til samarbejdspartnerne? Det kan vi hjælpe med. Klik ind på vores hjemmeside niveau.dk eller ring 20 42 45 05. Vi kan ikke få en dårlig sag til at gå væk, men vi kan garantere, at du bliver bedre til at håndtere den.